Hej, mit navn er Pia Olsen. Jeg er formand for SF. Hos SF har vi nogle kerneværdier. Hos SF går vi meget op i miljøet og betaler gerne 15% mere for miljøets skyld. Velfærd er endnu en ting, der vægtes højt hos SF. Derfor vil vi hellere have højere skatter og et bedre sikkerhedsnet. Ungdom er en vigtig vælgerskare, og hos SF gør vi meget for at fange deres interesse. Jeg stemmer SF. Jeg stemmer SF. Stemmer SF. Jeg stemmer SF. Jeg stemmer SF. Jeg stemmer SF. Jeg stemmer SF. Vi investerer i mennesker.